De allersidste Gamer Live shows er i fuld gang. Billetter og turplan finder du på gomkine.dk. Skal du med? Hey dudes, det er Gomkine her, og jeg er en pingvin i dag i Roblox, hvor vi, man er åbenbart en pingvin. Det her, det er Pingvin Tycoon. Velkommen til, jeg håber jeres dag er mindst lidt så fed som min og for min. Den er rigtig, rigtig god. Vi har $10, og det første man køber for $10, det er sne, fordi vi havde åbenbart ikke sne nok i forvejen. Og hvad, så gror der en lille blomst i min sne, eller hvad? Jeg er en pingvin! Jeg kan ikke... Hvorfor vi... Kan vi svømme? Det kan vi sagtens. Det kan vi sagtens. Det her, det er min isflag. Jeg kan ikke komme op igen. Jeg kan godt komme op igen. Thank goodness. Okay, så vi tjener pengene nu. Hvordan kan vi... Jeg kan klikke på den der. Gomkine official level 1. Jeg er level 0. What the crap? Der tjener jeg 0. Hvordan tjener jeg 0? Customize. Men det koster 65 at level den op. Jeg kan få en hat på og alt muligt. Sådan. Det er nogle fede pingvinfarve nu. Nu, okay. Den der fed. Nej. Okay, en gul pingvin. Jeg kan bedre lide den sorte pingvin. Det må jeg bare sige. Jeg kan... Hvordan får den exit? Der var den. Det næste, vi skal købe, det er is. Og den der. Så tjener vi flere penge, gør vi ikke? Kan jeg se, hvor mange penge vi tjener et eller andet sted? Nu får vi 4 per gang. Så køber vi noget mere sne. Og nu går det stærkt, ikke også? 6 per gang. Nu går det stærkt. Jeg ved ikke, hvad det er, vi bygger. Men det virker som om, at de her er vores droppers. Og så bygger vi et lille pingvinparadis, hvor jeg åbenbart er helt alene. Og jeg er helt alene. Der er ikke nogen andre pingviner, der vil lege sammen med mig. Men det gør ikke noget, fordi jeg har jer. Og hvis I lige smadrer subscribe-knappen lige nedenunder og trykker på klokken, så bliver jeg mega glad. Kan I se, hvor glad den er nu? Se, hvor glad den er. Tusind tak skal I have. Okay, men nu har vi en del penge, fordi jeg lige er ævlebævleløs. Så vi kan opgradere denne her. Så får vi plus 2 income. Okay, så... What the... Den skal man opgradere sammen med de her, eller hvad? Den der giver også plus 2. Så det giver ikke mening. Okay, vi skal lige nogle æg. Så... Vi har fået nogle æg nu! Jeg kommer ikke til at falde ind! Jeg er en morpingvin lige om lidt. Haha, okay, vi skal også have en fiskestang. Vi skal have en fiskestang, fordi så kan vi... Vi kan fiske. Kan vi fiske? Hvad er det her? Jeg fangede mig selv! Dammit! Nej, det gjorde jeg ikke. Det er en joke. Det gjorde jeg ikke. Vi skal have en fisk også. Sådan. Vi har fanget én fisk. Én fisk. Det kommer ikke til. Én fisk kommer overhovedet ikke til at være nok. Prøv at se, hvor store de her æg er. Jeg er klar, hvor store de her babyer kommer til at være. De kommer til at være dobbelt så store som mig. Så vi skal bruge mere. En bro. En fiskemand. Vi kan få en fiskemand. Og en båd også. Hvor skal... Er vi færdige med Tycoon nu, og så sejler vi bare ud, eller? Okay, lad os lige få en fisherman. Oh, what? Så fisker han stof til mig. Okay. Jeg er forvirret. Jeg ved ikke, hvad der sker lige nu. Jeg kan gøre ham bange. Han keder sig. Han keder sig, fordi han sidder og fisker. Ikke også? Det er klart. Det kan jeg da godt forstå. Jeg vil også kede mig. Okay, vi kan tage hatten af ham. Jeg kan level ham op. Nej. Kan jeg så få den hat, jeg lige har... What the... Hvad sker der her, mand? Kan jeg få den hat der på os? Så har jeg en hat nu. Og level up. Og level up. Hutte, lige hutte. Så så vi lige vej. Se, hvor glad jeg er nu. Er der en hat på os, mand? Okay, vi skal have en båd. Sådan. Der er også pingviner på båden. Men hvorfor har pingviner en båd? Pingviner kan svømme. Det er vi. Vi har alle sammen set familie, fordi vi har den samme pingvinhat på. Vi kan købe en fiskebutik. Det lyder som det absolut bedste, man kan få som pingvin. Fordi pingviner elsker fisk. Hvis jeg kunne købe en fiskebutik... Så behøver vi ikke fiske. Du er fri, du. Du behøver ikke fiske. Vi har fiskebutik lige herovre, mand. Vi kan købe en havn også. Sådan. Der er der købt det. Så skal vi have storage til at gemme alle vores fishies. Vi skal have railings. Det der. En luksusbåd. Vi kan få en raft. Den har vi ikke penge. Den har vi overhovedet ikke penge til nu. Okay. Rullo. Vi kan have forskellige ting her. Vi skal opgradere Hvad er det her? Roleplay and hang out with your friends night skating. Hvad er det for noget? Please sig, jeg kan komme tilbage igen. Så har vi bare lavet sådan en pingvinpyramide her, totem. Hvad sker der helt præcis her? Okay, jeg går selv. Kan vi stå på skøjter her, eller? Hvordan står man på skøjter? Jeg føler ikke, jeg står på skøjter lige nu. Hvem kaster den der på mig? Jeg fik en gave. Et hjerte. Okay. Nu vil jeg bare gerne tilbage igen. Hvordan kommer jeg tilbage? Please sig, jeg kan komme tilbage igen, spil.
please sige, der er en måde at komme tilbage igen. Ah, thank god. Vi er tilbage. Så har vi 12 år, og så vi har fået en masse penge, mens vi bare sad og ventede. Wow, okay, okay. Vi kører lige en raft. Vi købte en raft. Hvad kan det? E-drive. Så kører båden. Så kører båden. Hvad gør den her? Tjener vi penge, mens vi sejler? Det ser ikke sådan ud, vel? Jeg føler lidt, at vi driver rundt lige nu. Men der er ting derovre, tror jeg ikke. Tror ikke, der er noget, vi kan derovre? Nu sætter pingvinen i hvert fald kursen mod... Hold kameraet. Kursen mod hold op. Kursen mod fjerne kyster på sin gummibåd, skulle jeg sige, tømmerflåde. Og så ser vi, hvad der sker herover. Men jeg ved ikke, hvad der sker. Men det bliver sindssygt. Lad nu høj. Lad nu høj. Wow. Det var glad, hvis du vi når frem til... Vent, der er ikke noget sne, der er ikke noget is. Som pingvin, der føler, jeg har brug for sne og is. Hvis der ikke er sne og is, så ved jeg simpelthen ikke, hvad vi skal herover. Hvad nu, hvis der er monstre? Men i mellemtiden, der har jeg opgraderet de her, og hvis vi opgraderer vores fisherman, det tjener vi meget mere på. Den koster 55, men den har indkomst på 31. Så hvis vi opgraderer den, så stiger den til 37. Hvis vi opgraderer den her, så stiger den til 11. Ikke også? Det er ikke ligefrem imponerende. Så det kan meget bedre svare sig at opgradere fisherman, i hvert tilfælde lige nu. Og så tjener vi hvor meget... prøv at se der. Der kommer til at være skatte her, gør der ikke? Men se, jeg sejlede mod det der ikon. Men det ser ud som om, at det her har sted har ikke noget med det ikon at gøre. What is this? En fantastisk hat! Vi fik en kaptajn hat! Jeg mener pirat hat! Den skal der med mig på! Ja tak, mand! Hej! Så kan fiskemanden da få den anden... Så kan jeg få, tak for lovende den hat! Tak for lovende den hat! Du skal ikke se så ked af det, vi tjener kassen! Vi tjener kassen på det her! Og hvad er det derovre? Jeg føler, at jeg kunne komme ind... Jeg føler, den kan noget, den her! Hvordan får jeg åbne den her op? Sesam lugter. Der er en kiste her. Hvordan får jeg skatten derinde i? Jeg kan ikke finde nogen nøgle noget sted. Hvordan får jeg skatten? Nøgle? Nøgle? Ingen nøgle. I don't know, man. What the... Hold... jeg vil have den. Ej, det er lige meget. Vi er tilbage igen. Vi kan få en speedboat til 50.000. Okay, slap af, spil. Hvor mange penge har vi nu? Vi har 4.000 lige nu. Det er overhovedet ikke nok. Så det, vi kører nu, det er en ny ø. Wow, så laver vi kassen her. Prøv at se, hvor mange penge stiger vores indkomst med nu. 2 per gang. Det er ikke nok. Der sker noget. En der, han fælder træer. Vi har fundet en woodcutter. Han cutter wood. Okay, og ham kan vi opgradere også. 810. Okay, men hvis vi opgraderer, hvor meget tjener vi så? 17. Ja, okay. Okay, det kan godt blive godt, det her. Hvem er du? Der kommer bare en pingvin ind. Er du en af mine pingviner, eller hvad? Jeg ved ikke, hvor du kommer fra. Vi skal bruge soldaterpingviner. Okay, men vi kan købe en savmølle. Savmøllen kommer til at lave os alle monetersnær. Den koster kun 99 robux. Det er billigt, hvis man har mange robux. Hvis ikke man har ramt mange robux, så er det dyrt. Og jeg så engang, hvor meget vi tjente på den. Goddammit. Det er også lige meget. Vi kører den her. Vi kører et vindue. Vi kører locks. Vi kører en dør. Han er fanget! Nej, han er ikke fanget. Døren står åben. Okay, vi kører en lanterne. Den koster kun 25. Den er billig. Lanternen er billig, ikke også, green guy? Lanternen er billig, man. Okay. Dit hus nu? Det er ikke dit hus nu. Kan du komme ud af mit hus? Jeg kører lige stenen herover, og så forventer du ud af mit hus. Mit hus! Mit hus! Du skal ikke... Okay, han er ude nu. Vi har gjort det. Så vi købte nye, så kan vi købe ny til 1500. Jeg ved ikke, om vi burde opgradere alle vores folk først, fordi de kan blive, ham her kan blive level 10 for eksempel ikke også. Nu er level 10, nu kan han ikke blive mere levels. Ham her, jeg ved det ikke, men ham her, det er her, vi tjener alle pengene jo. Det er der, vi laver alle monetersne, man. Jeg er level 5 nu. Hvad kunne få ned? En luksusbåd. Okay. Jeg føler, mit liv bliver bedre, hvis vi får en luksusbåd, så... Det er ikke fordi, det ikke er godt nu, mit liv. Det er rigtig skønt, men jeg vil have en luksus. Jeg har fortjent luksusbåd. Hvor kom Kins luksusbåd hen, ikke også? Den er der nu. Den er der nu. Er jeg klar til at se? Ah, ja. Hvorfor skal jeg give 50.000 for speedbåd? Jeg har den her. Hva? Jeg har den her nu. Ah, ja. Så er vi edderfløjten på eventyr, hva? Lad os prøve at se, om vi kan finde en ny ø. Hvad sker der herude? Er der en hej? Er der en hej der? Det er ikke en hej. Vi sejler den der ned. Vi sejler ham over nu. You ready for this? Yeah! Okay, så det var det der ikon, der dækkede over øen. Men hvad så det her? Det er en ny ø. Med alt muligt fedt stof. Det kan være, vi finder nøglen til kisten. Okay, alle sammen slap af. Vi parkerer lige her. Vi skal lige udforske den her ø.
Det kan være, vi finder nøglen jo. Der er en indianer-ting. En fjerhat. Okay. Lidt mærkeligt for en pingvin at have en fjerhat på, men okay. Okay, eftersom... Har den ikke selv fjer? Den går med fjer, så den selv er fjer. Den har masser af fjer, så behøver... Har den ikke fjer? Jeg tror, pingviner er fjer. Okay, skal du med, Green Guy? Og du får det der hus. Dit hus nu. Godt, værsgo. Det her hus, det er dit, Green Guy. Godt, så bestemmer du selv. Hvis du finder en skat, så er den min. Og hvis du finder en nøgle, så er den også min. Den sidste ø, vi mangler at besøge. Det rimede. Det rimede ø, vi mangler at besøge. Har en labyrint i sig. Du skal ikke sænke min båd, Green Guy. En labyrint? Den kan vi ikke bare hoppe over her? Ha, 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 ha. Ej, nu en labyrint, der går. Åh, nej. Nu er vi ikke inde i den. Øj, vent lidt. Det her nøglen kommer til at være det, ikke? Det er sikkert, her nøglen kommer til at være. Okay, så man kan ikke hoppe over det, fordi der er glastag. Som om jeg ikke har fået ud af, hvordan man klarer sådan en labyrint her. Det er nemt. Det er mega nemt, det her. Kaninørene. De er meget, meget sjældne. De er meget... Jeg vil stadig have pirathatten. Piraten er stadig fedest, men de er meget sjældne. De er meget, meget sjældne. Tror jeg. Ah, der dufter. Kæmpe dufte. Der dufter sådan kylling, stegt kylling eller sådan noget. Nu bliver jeg helt... Det er mig, der brænder! Det er mig, der dufter stegt kylling! Goddamn, tilbage til båden! Tilbage til båden! Vi skal bygge vores tycoon færdig, man! Okay, så vi har opgraderet fiskemanden. Vi har opgraderet træfældermanden. Vi er klar. Sejler du... Stjæler du min båd nu? Du stjæler ikke min båd, gør du? Kom... Pas lige på min båd, Green Guy! Den får ridser på sig, mand. Okay, du må godt låne den, bare du kommer tilbage med den igen. Jeg køber en ny ø, ikke også? Jeg skal have en... Okay, der er så ikke... Der er så ikke lige nogen... Okay, der er ikke lige nogen bro, eller? Man skal... Der er en op i hensyn. Der er en... simpelthen en... Ah, okay, fedt. Jeg klarede det første forsøg. Sådan, der kan vi få græs. Det er ikke græs, det der. Det er sne. Det er okay, fint nok, fint nok, fint. Så kan vi få en frossen sø. Jeg elsker at få en frossen sø, mand. Og så er der nogle træer. Ja, og en bænk kan vi også få. Det er dyrt, det her. Det er meget dyrt. Vi kan få et hegn omkring den frosne sø og få en dyr bænk til 1000 bananer. En isskøjtemand. En skøjter. En ice skater. Wow, det er en lille pige. Se, vi kan blive kærester, du. Vi kan... Ja. Jeg vil... Åh, nej. Du må ikke se, jeg som også er Bambi, det her. Det, vi bliver aldrig kærester nu. Hun kommer til at synes, jeg ser dum ud. Vi kører afsted for indgangen her. Ja. Sådan. Det var det, vi manglede. Det var fordi, der ikke var nogen indgang. Hvor kan jeg få skøjter henne? En snemand skal vi også have. En... Okay, vi skal... Ja, vi skal have varm kakao. Vi skal helt klart have varm kakao. Det er det, vi mangler. Ikke også? Der er ikke nogen date, der nogensinde er blevet til en date nummer 2, hvis ikke man har fået varm kakao undervejs. Det er 100p. Så... Okay. Vi har varm kakao herovre. Vil du med at have varm kakao? Nej, for du er ikke level 10. Jo, jeg er level 10, mand. Det er dig, der ikke er level 10. Vi kan opgradere dig for 3.000. En dyr drift, mand. Okay, 4.000, så opgradere dem. Det æder med med dyrt. Vil du have nogle fjer? Værsgo, så er der fjer. Værsgo, der er fjer, du. Værsgo, mand. Hvor fint. Vi mangler også at give ham her en hat. Han kan få kaninørene. Det er passende. Det er super passende. Han skal selvfølgelig have kaninører på. Det er rigtig skovhuggerdreng med kaninører. Så kan han lære det, gør. Så skal vi have en ny ø. Sådan der. Så der skal vi have en sti også til. Ja, sådan der. Så skal vi have noget græs. Yes. Det er dyrt det her lige nu. Det er dyrt. Det, altså, lige nu løber de her penge, vi bruger op i rigtig, rigtig mange. Vi skal have nogle... Sådan. Vi skal have nogle planker. Ja. Vi har nogle planker. Kan jeg få en kakao her det mindste? Jeg føler, hvis jeg kunne få en kakao, så ville mit liv bare blive bedre, altså. 7.500 moneters. Bum. Han har gjort det. Han har gjort det. Det er dyrt. Vi skal have en path til den også. Det er dyrt. Det er meget dyrt, det her. Men nu har vi en path. Og vi kan købe sne. Virker dumt, når der efter, som der er sne. Men okay. Okay, fint. Vi kører noget sne. Og så kører vi nogle træer. Og vi kører en busk. Jesus. Og hvad kan vi få? Vi får det kongelige æg. Wow. Vi skal da have et kongeligt æg, skal vi ikke? Der var den. Kongeligt æg. Wow. Skal vi ikke klække det og se, hvad for en fed pingvin vi får ud af det? Det kan være en legendary, eller en epic, eller en rare, eller en... Det kan være noget fedt, ikke også? Royalt æg. Okay, vi kan få en foundation. Så kan vi få bestestest king of penguins. Vi kan få den bedste pingvinkanin. Wow. Og jeg så ikke engang, hvad jeg købte der. Jeg købte en rød løber. Ah, det der, det er så meget mig.
så kan vi få en barriere. Jeg føler, at vi har brug for flere barriere her i hvert fald. Og en, hvad for en leaderboard? Hvorfor står jeg ikke øverst på den? Jeg føler godt, at jeg kunne stå øverst på den. Leaderboard. Total net worth. Står ikke noget på dem. Der står ikke noget på dem. Men se, jeg helt under vilde, så har jeg fået en helt lille pingvinfamilie her jo. Og vi kan få en maler hernede. Okay, vi skal have maleren. Vi har maleren nu. Han står bare og maler graffiti. Vi har købt en, der bare står og maler graffiti, eller hvad? Ja, se, der er mere, vi kan købe. Der er meget mere, vi kan købe. Vi er slet ikke færdige endnu. Okay, lad os lige, inden vi gør noget som helst, bruge nogle penge på at opgradere dem her. Se, 4.100, så opgraderer vi en... det er dyrt, det her. Det er meget dyrt, det her. Det er rigtig, rigtig, rigtig dyrt, det her. Det vil jeg ikke. Det er mange penge, mand. Men der er en, der har spillet det her uafbrudt i snart 4 uger. Det blev jeg med svært for Spyplan at komme i toppen der. 4 uger har han stået og spillet deres 4 uger, altså uden at sove eller noget som helst. Han har 565 milliarder penge af den samme. Det er den samme. Holy moly. Jeg har 20.000 og synes ikke, jeg har særlig mange penge. Jeg prøver stadig at opgradere mine pingviner, men jeg synes, det er dyrt. Og jeg troede faktisk, når vi har bygget kongepingviner, så er vi sikkert, så er vi færdige. Men nej, der er nogen, der har 500 milliarder penge. Så ja, vi køber noget mere sne her. Sådan der. Vi køber en path. Sådan der. Og en ny ø til 10 af de lange. Nu sker der noget. Vi har ø nummer 6 nu. Køber noget sne. Ja, ja. En busk, skal vi med mig også af. Og tre kan jeg love dig for, at vi bliver glade. Det er kirsebærtræer. Vi har kirsebærtræer. Se der. Nu tjener vi 1000 i minuttet. Wow, det er slet ikke nok, mand. Det er slet ikke nok. Jeg skal bruge meget mere. Sådan. Et sted, hvor man som pingvin kan få sit slik fix. Det er lige her. Ikke også? Der kan vi få... Det er godt. Det kommer vi til. Det bliver vi glade for. Det bliver vi rigtig, rigtig, rigtig glade for. I mellemtiden, så kan vi købe noget hegn. Jeg vil købe et serving table. Ingen om, hvad det er, vi køber lige nu. Hvad er det her for et sted? Vi har ikke penge til lys. Ej, men jeg skal have lys. Sådan der. Ej, det er meget hyggeligt, det der. Det er da meget cute. Vi mangler food. Han har købt food nu. Sådan. Så står der en kokkepingvin herinde og laver, hvad, nudelsuppe med spejlæg i. Nu får jeg totalt lyst til nudelting. Wow. Vi skal da have et skilt også, mand, så kan vi se, hvad der er for noget. Okay, det hjælper ikke. Jeg kan ikke se, hvad der er for noget. Der er et skilt. Hvad betyder det der skilt? Hvad? Det betyder nudelsuppe. Det betyder varm, lækker nudelsuppe. Det gør det da. Selvfølgelig gør det. Hvad er det her? Vi kan købe to, der sidder og spiller shogi. Nu kan han sidde og spille med sig selv, ham der. Så kan de sidde her og spille shogi. Hva? Se, hvor de hygger sig. De elsker det. Hva? Jeg ved ikke, hvad det er. De spiller dam eller sådan noget. Jeg synes, det er så fedt. Hvor mange penge tjener vi nu? Kan vi se det? Jeg føler, at hvis jeg kunne se det, så ville mit liv være bedre. Kan jeg i hvert fald ikke se det her. Kan jeg i hvert fald ikke se det her, mand. Men vi kan købe en bygning mere. Sådan. Og vi har ikke råd til skiltet. Hvis vi har haft råd til skiltet, så var det skønt. Vi har ikke råd til skiltet. Det er 100p. Ja. Skiltet er der nu. Nu kan vi alle sammen se, hvad det er. Det er et mandigt skilt. Det er elgekød. Det er så meget elg. 20.000 for en ny ø. Okay, burde vi lige opgradere nogle ting her i mellemtiden? Prøv at se, hvor meget de koster at opgradere. Det kan der overhovedet ikke svares at opgradere dem her, kan det? Det kan det nok godt. Altså, hvis vi opgraderer den her for eksempel. Nej, hvad der? Vi opgraderer dem her. Det er de dyreste. Tror ikke, det er godt? Så stiger den 25. Hvis vi opgraderer den her, den koster halvt så meget. Stiger den 22. Det er den her, vi skal opgradere, så den her. Det er den her, vi skal opgradere. Det er der, vi laver alle monetorsene, mand. Er I klar? Kører den næste ø nu. Okay, der skal vi så lige bruge en trappe. Der kan man købe det her. Fint nok, fint nok. Men stadigvæk også. Og blomster, det kan vi også købe. Det kan jeg love dig for, det kan vi vide mig. De koster 10.000 per dem her, mand. Holy moly, mand. Okay. Vi har opgraderet alle vores pingviner. Så alle vores pingviner på max. Undtagen os selv. Den ved jeg ikke, om det giver mening at opgradere med. Den koster kassen jo at opgradere. Den koster 7.530, men vi... Okay, nu får vi plus 10. Jeg ved ikke, hvor meget vi skal opgradere vores egen. Den er level 11 nu, så ja... Det kan godt være. Nu kører vi lige en lampe. Hvor meget får vi for lampen? Der får vi plus 20, ikke også? Så får vi plus 20. Så det kan godt være, at det på et tidspunkt giver mening at opgradere en selv noget mere. Men har jeg købt den her kæmpe store ø? Og det eneste, man kunne købe herovre, det var adgang til en ny ø, eller? Seriøst? Er der ikke... Er det... Nej. Der sker med det. Nej, det er speedbåden. Skal vi lige købe den, så den stopper med at vise den her? Vi køber lige speedbåden herovre. Prøv at se her. Speedbåd. Done. Det er ikke en speedbåd, det der. Det er en gummibåd. Det er en gummibåd. Den kan dårlig nok sejle jo. Den kan dårlig nok sejle, når I to sidder i den. Den kan slet ikke sejle. Altså, vi prøver at komme fremad.
Men den, der er to fede pingviner i. Udover mig selv, jeg er også en fed pingvin. Men den, sådan, nu sejler den lidt. Nu sejler den lidt, vi står i her. Jeg står i her i hvert fald. Nej! Hvordan kom du op på den? Jeg var også. Sådan der. Ui, godt hoppet, kom Kim. Tak skal I alle sammen, tak skal I alle sammen. Okay, så den næste vi kan købe, det er en ny ø til 40.000. Hvis den nye ø også bare er et sted, vi kan købe en ny ø, så ved... nu sker der noget her. Trapper. Ja, nu sker der alt muligt hernede. Hvorfor kom det først nu? Det er bare op til den her ø, eller? Hvad laver du med den her båd? Det kan ikke være meningen, det der. Kan vi lige skubbe den ned igen? Hvordan? 10.000 for en ninja-pingvin. Ja, det tror jeg nok, vi skal have, mand. En ninja-pingvin, der bare står deroppe og kaster kastestjerner, eller? Han er mega sej. Skal vi lige... Hvad koster det at opgradere en ninja-pingvin, tror jeg? Det koster sikkert dyrt. Det koster sikkert dyrt. Hvordan? Jeg vil opgradere min ninja-pingvin. Ninja-pingvin koster 16.800 at opgradere. Fint nok. Opgradere min ninja-pingvin. Jeg vil ikke penge til at opgradere. Sådan. Så den er level 4 nu. Og giver 129. Det er... Okay. Det er en start, går ud fra. Men det er ikke det, jeg vil have. Det, jeg vil have nu, er først og fremmest nogle træer. Ja, tak. Ah, og så mangler vi kun nogle bjerge. Hvad siger du til det, hva'? Køber vi lige nogle bjerge der? Det ligner ikke bjerge. Men okay, vi har købt nogle bjerge. Og så kan vi købe nogle varme kilder. Hvis jeg havde penge nok, så kunne vi købe nogle. Det har vi nu. Yes. Så er der med varme kilder. Ah, det har pingviner brug for. Ah, det er skønt det her. Men du kan godt se, altså tingene koster lige nu 17.000 her. Så er der altså lang vej til at have 565 milliarder, som ham der, der har spillet i 4 uger, uafbrudt har, ikke også? Det er ret meget. Det er ret meget, han har. Det ser altså skønt ud, det der. At blive gået og hoppet på massage. Det er dejligt. Dobbelt hoppet massage på. Ah, det er så fint. Ah, hvor dejligt. Ah, pas på. Vi skal have den her. Det skal være en bygning til 32. Det begynder at koste lidt mange penge nu. Det vil jeg bare lige sige. Det kunne godt være, at man skulle opgradere sin... Der kan ikke komme ind! Har vi lige lukket nogen inden den? Er der nogen derinde? Er der nogen derinde? Jeg ved ikke, om der er nogen derinde. Det er også lige meget. Det er også lige meget. Vi skal have storage. Very nice. Ah. Nu sker der noget hernede. Hæ? Okay, lad os lige se. Har vi fået det hele der? Vi har fået det hele derop, tror jeg. Så nu er der unlocket en ny 55.000 penge for en ny ø, mand. Du må fuldstændig sindssygt spil. Det var bare at sige, at du var fuldstændig vanvittig, jo. Ny ø. 55.000. Sådan, han har gjort det. Skal vi også have en bro? Vi skal også have en eller anden form for bro, eller så kan vi komme derover. Sådan, han har gjort det nu. Så er der med en bro. Og herovre, der kan vi få en lille have. Ah, og vi kan få et oldtids gammelt træ, når vi lige har fået noget græs. Der giver det 25.000 for den der. Vi betaler 25.000 for den der ene. Møhø! Sådan. Det er jo bare skønt, altså. Og så kan vi få et gammelt træ. Wow, vi kan få et gammelt kirsebærtræ. Der stadigvæk giver kirsebær. Men hvis træet er gammelt, er kirsebærne så også gamle? Det ved jeg ikke. Det er et mærkeligt spørgsmål. Tak skal jeg alle sammen. Men vi kan få en bikube. Ui, det kommer vi til at skulle have. Det har været dyrt i Robux, det her indtil videre. Men det skal vi selvfølgelig have. Det skal vi selvfølgelig have. Sådan. Laver det moneter til os? Ja, jeg tror nok, det gør. Laver det mange? Nej, jeg tror nok ikke, det gør. En havemand, der kan gå og passe haven. Okay, du vander det simpelthen. Vi er på en ø med masser af... Der er vand over det hele, men du vander den. Okay, fint nok. Det skal vi bare have. Det skal være nogle buske. Vi skal have en bænk. Og vi skal også have en lille babypingvin til 40.000. Ja, jeg tror nok, vi skal. Bum. Nemt, mand. Altså, jeg troede, vi var færdige, da vi fik kongepingvinen derovre. Men vi har lige unlocket en ny ø til 70.000. Så det kan vise sig at være verdens længste tycoon. Jeg ved det ikke. Der er i hvert fald ingen, der har brugt 4 uger på at spille den. Så hvis du godt kunne tænke dig at se endnu mere Penguin Tycoon, så er der vildt super dem. Vær tryk på like-knappen lige nedenunder og smid en kommentar også. Meget vigtigt. Tak for det, så med. Jeg håber, vi ses.